Vi har taget en tur til det hedder Museum Sønderjylland, gør det ikke det? Jo. Ja, her i Haderslev. Ja, her ligger en af vores afdelinger, kan man sige. Hvor mange afdelinger har I? 10 styks, fordelt ud over hele Sønderjylland. Ja. Så, ja, men det var godt nok mange. Er det så forskellige, nogle af dem, ikke alle, men er det sådan forskellige, nu her sidder vi her, hvor I har med udgravninger at gøre og sådan noget? Jamen, arkeologien ligger i Haderslev, og så har vi jo 2 kunstmuseer, der ligger henholdsvis i Åben Rå og i Tønder, og så har vi jo Gram Lergrav, som er naturhistorisk med fossiler, og så har vi Sønderborg Slot, som tager sig jo af rigtig meget af grænselandshistorien og så videre. Så ligger det fordelt rundt. Jeg har faktisk været en tur i Gram. Det var i sommer sidste år. Der var en, der var ved at gå rundt med, hvor vi skulle se de der flagmus der. Der var en, der ville fortælle om flagmus. Og det var faktisk nede ved Gram Lergrav. Det kan godt passe. Ja, det var spændende. Kan du ikke præsentere dig selv egentlig, lige hvem du er, og hvad du laver her? Jeg hedder Anders Hartvig, jeg er museumsinspektør her på stedet, og hvad jeg laver, altså jeg arbejder med udgravninger, beretningsskrivninger og alle mulige andre ting, og så har vi lavet nogle udstillinger og sådan nogle ting. Ja. Og det var det, der kunne være spændende, for jeg havde lige en, der fortalte mig lidt i øret, at I havde en udstilling nu her om amatør. Jamen, den handler jo om amatørarkæologi. Ja. Den handler jo om alle de folk, der går med detektor, og hvorfor de går med detektor, og hvad de får ud af at gå med detektor. Ja. Hvad finder de? De finder jo alt, de får skruer af moderne karakterer til tabte landbrugsredskaber, til dåser, til staniol for madpakkepapir, til mønter, til fibler, til smykker, til fragmenter af bronze, sværd fra bronzealderen osv. De finder jo alt det, der er efterladt på marken. Simpelthen bare alt? Ja. Og så når når de så er ude at finde det, kontakter de så her, eller er det... Jamen, der findes jo det her danefæslovgivning i Danmark, hvor man skal aflevere alt det der danefæ, og det gør de jo så. Så kontakter de museet, eller har vi en samarbejdsaftale 2 gange om året, har vi møder med dem herinde, hvor de kommer, og så har afleveret de fund, som enten er kulturhistorisk værdi for museet, og vores alle sammen, eller er danefæs karakter. Finder de så noget med danefæ? Ja, vi indleverer flere 100 danefæ hver år til Nationalmuseet. Det er jo dem, der vurderer, hvad tingene er danefæ er. Er der så nogen, der bestemmer præcis, hvor de skal være hen, eller er det her? Danmark, der har vi sådan en fuldstændig liberal lov, at de bestemmer fuldstændig selv, hvor de går med detektor. De skal bare have lov til at gå af lodsejere og overholde de her fredningsaftaler, der er. Ja. Det vil sige, hvis de går på stranden, så er det dem, der ejer stranden. Det er ofte staten der ejer stranden, så der skal de have lov af dem, og så videre. Angående, nu laver I jo det her spændende stykke her med amatører, når det er overstået nu her, har I så planer om noget nyt næste år, eller? Jeg ved faktisk ikke, nu kører udstillingen indtil december, så vi har noget tid til at gå og overveje, hvad der skal ske bagefter. Og så vidt jeg ved, så har jeg været inde og google det er den 12. december, eller? Det er det midt i december, ja. Jo. Jeg kunne godt tænke mig lige at høre det, nu snakker vi også om, I har også noget med udgravning at gøre. Hvordan foregår det egentlig? Jamen, det er jo en lang proces. Altså, det handler jo om, at det er jo alle de her lokalplaner, der kommer ind, hvor der skal laves anlægsarbejde rundt omkring, og så er vi ude og udtale lokalplanerne, og vi laver forundersøgelser, og efter forundersøgelser, så kan der laves udgravninger de steder, hvor der er gjort fund. Ja. Men er det så bare nogen, der er ude og grave, eller et eller andet, og så og så ringer de til jer og siger, at der er fundet noget? Nej, det er så fuldstændig systematik i Danmark. Altså, der har vi Slotskulturstyrelsen, der har lavet nogle regler og normer for det hele, og vi museer, vi følger de spilleregler, der er, at vi skal udtage os til lokalplaner, og så videre. Nej, nu skyder jeg også. Jeg har ikke sådan noget viking-ting også, eller sådan noget herude, vel? Eller? Jo, der ligger nogle i udstillingen, de der inde ved siden af. For den tid af? Ja, der ligger mønter og guldperler fra vikingetiden i udstillingen derinde. Ja, hvor spændende. Jeg spiller selv med i teater, hvor vi har med viking at gøre. Ja. Derfor